Holdet bunden. Bunden, bank. Holdet bunden, bank. Kom mig. Kom så, det er movie. Der er mig. Stik. Jeg kommer, dreng. Det er ham, der er. Jeg kan den der. Hold da mig stik. Lad os sætte vagtmer, lad os sætte vagtmer. Ikke flere bukke, ikke flere bukke. Eklam, kom op, Eklam, kom derop. Det kan ikke mig. Eklam, kom derop. Hvor er vi henne? Man skal ud, man kan ud, vi taber. Hvorhen? Jeg vind. Hvorhen? Ingen af mig, der kan. Ja, så. Nej, jeg kan ikke. Dræb den Øjgøj! Dræb Øjgøj! Jeg har ikke. Nej, ikke noget. Kom her, jeg nok. Det er nu. Nice, Lars. Stik dem, hvis ikke er stik. Split op. Jeg gør en nu! Kom. Jeg har ud af noget. Ny. 2. 3. Stik. Nej, vi har en masse liv. Ikke flere liv. Ikke flere herinde. Fuck, de mange gider. Nice. Det kan blive længere. Ikke flere herinde. Masser af liv. Ja, men det kan væk. Hvad er de siger i ferie? De mange de alle sammen de træner. Den kom oppe. Ja, gryde, hår og tændstikben. Jeg har sunget sang og lavet mad med menneskelotte. Ja, nej, det fungerer overhovedet ikke. Nej. Nu er jul i Angora. Vi skal have mad med lort og bord. Nej, det skal vi ikke. Vi skal have juleand. Nu er jul i Angora. Ui, min mor er så slut i hår. Jeg hjælper dig. Ja, det ved vi godt. Jeg stiller på det her. Det er vores problem. Små problem. Der kommer 2 for togstolen. Jeg kom for at hjælpe dig med at pynte juletræet. Nej, vi er så bare om med en jul. Nu er de kommet. Glædelig jul, din gamle idiot. Så tag det. Ja, det kom. Tryk op. Tag det. Kom op. Mine brødre, de er store. Det er juletid, så øvstegn. Ikke lidt med. Nu er jul i Angora. Så skal der være jul. Ja, vi skal og ønske glædelig jul. Nej. Ja, vi skal vælge. Nej, stop lidt.